What up, alle mine dejlige freaks. Og det mener jeg virkelig. From the bottom of my heart. Velkommen til en lille informationsvideo her. For det første. Number 1. Uno. Ja, et eller andet. Uh, <laughs> vi har 35% rabat på Minecraft server uh, Minecraft serveren, Entercraft, net IP-beskrivelsen. 35% Resten af oktober. Ja tak, så hvis du lige tænker, at jeg skulle lave en upgrade. Et eller andet. Og 35%. Nice. Uh, det er kun morgenen ud, og så går vi tilbage igen til 0 rabat. Lykke, lykke, lykke. Så det er en god idé i hvert fald lige at få, få smidt noget i gang her, hvis man. Ja, uh, yeah. yes. Anden ting. Uh, Halloween. Der er måske nogen, der undrer over, for de andre uh, dage ikke er kommet op herinde. Det er simpelthen fordi, jeg har valgt at livestream dem i stedet for. Så uh, hvis jeg går ind på min Twitch-kanal, der er også link i beskrivelsen. Øh, og follow den, og slå, slå notifikationen til, så får I en notifikation hver eneste gang, jeg streamer. Uh, vi vil også prøve at smide det i løs og sådan noget ting. Uh, her uh, men uh, der kommer også lidt mere information omkring det på et tidspunkt. Men uh, bare lige det, I skal vide nu, det er, at Halloween streams er flyttet derind. Uh, og uh, de bliver kørt derinde, så I kan også gå ind på Twitch, klik på, på tidligere clips eller videoer, eller hvad det hedder, og se uh, de andre udfordringer, hvis ikke I har set dem og gerne vil se dem. Nice nok så går vi lige over til for tabt her. Fordi at, øh, skal vi se, hvis vi lige går herover. Vi har nemlig herinde, øh, der har vi den nye shop, Og øh, den øh, er bliver annonceret i forbindelse med det her Halloween, men den kommer også at køre efter Halloween. Det kommer nemlig til at være sådan snart, når vi lige får det kodet op, at når man voter, så får man også point. Det bliver så kun 10 point, man får, når man voter i stedet for. Øh. Og øh, så kommer det til at være sådan, at man også har mulighed for at købe vote keys via den her pointshop. Det har vi dog ikke fået lavet endnu. Men på øh, pointshoppen herinde, som du kan bruge nu allerede, der kan du købe øh, d keys Du kan købe Kit Harry permanent. Du kan købe noget krudt. Du kan modtage Kit Jack og modtage Kit Black Rock. Øhm, hvis du simpelthen køber noget krudt her, så fik vi lige lidt krudt til at lege med. Boom og... Bum bum, så det er godt, det ikke er ikke ret meget, men det er også kun 5 point, så det er ikke sådan, man kan sige, hvis nu det for eksempel var at stemme, så kan du få 4 øh, at være. Øh, har jeg ikke seks på jer? Woop Der Derudover sådan en anden opgradering, vi har gjort, woop woop, eller om man kalder det ned-opgradering, det er, at vi har til rank-up, har vi sat den ned til 200 millioner. Det vil sige, at det er så nemmere at rank-up nu. Men, for ikke at gøre det alt for, skal man sige, eksklusivt fedt at bo her i skibet, så har vi altså nerfed. Skibets pris. Så hvis vi kigger over, hvor chokdelagtig det er. Så hurtigt jeg kan jeg ikke flyve uh, med min computer. Uh, hvis vi kigger herover på, hvad prisen er for vandmelon, så er den altså kun 50.000 nu. Det vil sige, at uh, det er ikke sikkert, at vandmelon er det bedste at sælge mere her i skibet. Men nu koster det så også kun 200 millioner, hedder det så, uh, at rank op. Og dermed skulle det gerne være noget nemmere og noget mere accessible at komme op i tilbage igen. Så det håber at vi folk kommer til at godt imod. Og at det forhåbentlig også hjælper nogle af dem som måske kørte lidt død her i skibet til at komme hurtigt op i tilbage igen. Og dermed have en, skal man sige, en god fordel til at komme godt på plads deroppe. Sådan. Yes. Det var lige det. Så var der lige... Øh, jo, øh, så har vi jo indført noget andet, nemlig i øh, tilbage igen, så hvis vi går MVTP tilbage, og igen, og sådan der. bum bum bum, bøh. så går vi lige ud til ham her, teleportmanden eller ballondyret jo, som vi har herude, for at kunne komme rundt, bum bum bum, og øh, så siger vi lige, øh rejse til Smukbyen. Fordi at jeg så skal jeg lige have min tekstilpakke på. Kan jeg se, så kan I ikke se et øh, disse? Kom <skrøk> on. Ja tak. Sådan der. Så kan I se lidt mere. Uh, okay, nu er så gået de Halloween-tekstilpakke her, det beklager jeg lige. Uh, men uh, vi har gjort sådan, at på Smukøen her, så en gang imellem, uh, lige PT, der er der ikke sat noget specifikt. Uh, interval på. Det kan være en uge, det kan være et par dage, det kan være måned, et eller andet, øh, så er der en pris, der skifter. Øh, og den måde, det kører på lige nu her, det er, at øh, når at der er en pris, der der ligesom stiger, øh, så stiger den til det dobbelte af, hvad den normalt er værd. Og øh, den her øh, første gang, der det er det altså er sten. Så hvis nu lige prøver at finde vej ned til Okay. Sugar Cane. er det selvfølgelig lidt dumt, jeg ikke har... Normalt så kan man sådan følge den, noget lys, jeg er placeret, ja. Uh, men det bliver så lidt svært nu, når at vi har slået lyset fra. Uh, okay, der var den første lag. Uh, så skal vi den her vej, ja. Bum, bum, bum. Okay, uh det må være den her vej. så Der var noget mere lys. Normalt så kan man sådan lidt øh, finde skær og gå efter det, øh, men det er så lidt svært lige i det tilfælde her. Men hov, bum, så fandt vi frem. Og øh, det betyder, at det øh, normalt så plejer prisen at være øh, 24.000 per, per shopkn. Okay. Nu er det så godt, at jeg lige knogler den her gang. Men øh, lige nu, der er den altså 48.000, det vil sige, at prisen den er fordoblet øh, inden for eller igen den den er fordoblet og nå, så på et eller andet tidspunkt vi tænker okay nu har Sugar Cane som været the hot item lang tid nok så tager vi lige og øh, hvad hedder det prøver prisen tilbage igen til, til 24.000 så går vi hen, så kan det måske være at det var græskar så tager vi græskarprisen og laver dobbelt så god som den var før. Øh, og dermed så er det hele tiden noget øh, eller ikke helt men men så skifter det lidt hvad der er bedst at farme, og hvad man skal satse på. Så en gang imellem vil man ligesom sige, okay, ved du hvad? Jeg kan fortsætte med at farme det, jeg har nu her, eller jeg kan skifte over til noget andet og tjene endnu flere penge. Men så skal jeg så også bruge penge på at købe de nye ressourcer osv. Og, og måske vil det i sidste ende give flere penge. Måske ikke. Det kommer lidt an på nogle gange, hvor lang tid den er. Det går også ud på, at man skal lige finde ud af, hvad er det nu, der er den hotte nye ting, jeg kommer ned og ser. Okay, sure, okay, det sælger igen for 24.000, så må der være noget andet. Så bliver man nødt til at udforske de andre ting og finde ud af, hvad er det nu, der er billigst. Eller eventuelt spørge nogle venner eller et eller andet, som måske lige ved, øh, hvad det er, der der sælger hottest lige nu. Og dermed bliver det altså en lille smule sværere. Så man kan sige, at næste gang, så er det Pumpkins tur, og så kommer den til at sælge for, man bliver det her så? Bliver det bliver 54 den 54.000, eller sådan noget, den kommer til at sælge for, i stedet for. Øh, det er vist 56.000, ja, men øh, som sagt, så, så kommer det altså til at køre lidt sådan, at det på den måde varierer lidt, hvad tingene er værd, og øh, hvad man kan sælge det for. Så yes, det var egentlig øh, alt for, for nu, så jeg håber egentlig bare, at øh, I har det fantastisk godt derude, I har det en hyggelig Halloween måned, eller hvad man skal kalde det. Øh, uh, jeg synes i hvert fald det var skide hyggeligt at holde en Halloween med jer herinde Og uh, så håber jeg også bare at i har det Som uh, altid fantastisk godt Så men uh, Indtil vi ses igen så må i have det Fantastisk godt Alle mine dejlige freak Og husk nu 35% ByCraft uh, så bliver det vist ikke meget bedre end det Kan i få en thumbs up? Yes, bye bye